Hej, så er vi klar til test af balancen. Den første øvelse, vi laver her, det er en test for lillehjernen. Så du skal stille sig med fødderne helt tæt. Fuldstændig helt tæt. Så de er klistret sammen. Når du er klar til det, og lige har mærket efter, at dine fødder står godt i underlaget, så lukker du dine øjne. Og står her i 30 sekunder. Og mærker efter, hvad der sker i dig. Om du vipper fra side til side, frem og tilbage. Eller om du ligesom pendulerer rundt om dig selv. Læg mærke til, om det er anstrengende. Læg mærke til, om du spænder i benene, eller hvor meget medbevægelse der er nede i dine ankler. Så læg mærke til i det hele taget, hvor krævende er den her øvelse for dig. Og hvis det ikke er noget problem, så kan du prøve at åbne øjnene igen. Så kan du prøve at dreje dit hoved. Dreje dit hoved til den anden side. Op. Og ned. Tilte hovedet. Og tilte hovedet til den anden side. Så hvis det her ikke var noget problem for dig, så tager du nu og stiller den ene fod lige frem foran den anden. Og det er vigtigt, at de er ligesom hvis du stod på en line. Du skal forestille dig, at du er en linedanser. Så ikke noget med at stå ud til siden med den ene fod og tænke, det her det er sgu da nemt nok. Så lige frem foran hinanden. Og den bagerste hæl peger lige bagud. Og når du så står her og lige har mærket efter, og det er måske allerede udfordrende for dig her. Men når du er klar til det, du kan finde et fikspunkt foran dig. Og lige fiksere på det, inden du lukker øjnene. Når du er klar til det, så lukker du øjnene og mærker efter, hvad der sker. Højst sandsynligt er det lidt mere udfordrende end den anden, og måske tænker den, det kan ikke passe, det kan ikke være så svært. Det må være, fordi jeg har taget den forkerte side, så prøver du med den anden side. Finder et fikspunkt. Lukker øjnene. Godt. Åbne øjnene igen, og hvis det var super nemt, så kan du kombinere med de andre hovedbevægelser, som vi lavede før i den anden test. Højst sandsynligt var det her med at stå med fødderne på række lidt mere udfordrende for dig. Sjovt nok faldt jeg i dag faktisk til højre, hvor jeg plejer at falde til venstre, som plejer at være der, jeg har mine udfordringer. For normalt den side, man falder til, det er den side, man har udfordringer til i det vestibulære system. Men det kunne jo tyde på, at mit venstre vestibulære system, det er måske blevet noget bedre, og så er det måske min højre side, der trænger til lidt stimulering nu. Men det er en måde at teste på din balance, og lige få en idé om, hvor svært er det her for mig. Så kan du også komme op og stå på et ben, og se, om det er noget problem. Og selvfølgelig prøve med det andet også. Og igen, hvis det her virker super let for dig, jamen så prøv at sætte hovedbevægelserne på.
og ned, tilt og tilt. Så det er en måde at teste, og selvfølgelig også at træne lidt, fordi her kombinerer vi, når vi står på et ben, eller vi står med fødderne foran hinanden, så får vi proprioceptorerne på. Det er de her, der gør, at vi står sådan her og bevæger os lidt ned i fødderne. Når vi så sætter hovedbevægelserne på, så får vi sat de indre ører på. Hvis vi så vil gøre det endnu sværere, så laver vi et visuelt target, som vi kalder det, altså et punkt, vi kigger på og drejer hovedet. Og så begynder det at blive udfordrende. Så start med det nemme, start med lige at teste. Det er bare for at forklare dig, at balancetræning det er så meget mere end at stå på et balancebræt eller bevæge sig på en bold. For mig så skal balancetræning det skal være noget, der er direkte overførbart til vores hverdag. Og derfor så er det meget, meget sjældent, at jeg gør brug af balancebræt og andre balanceredskaber, fordi at, det er bare ikke så tit, at vi bevæger os rundt på et underlag, der minder om det. Men at komme ud og bevæge sig på forskelligt underlag kan til gengæld godt være en rigtig god fordel, så at komme ud og få nogle indtryk gennem fødderne på bare tæer, så komme ud på en sandstrand, en græsplæne, noget der er lidt bulet og ujævnt, kan være super godt input for hjernen gennem fødderne. Og det her med også at prøve at øve sig i at stå med lukkede øjne, for at vende hjernen til, at den ikke altid har synet til brug, for eksempel til om aftenen. Så jeg glæder mig rigtig meget til at komme og lege med jer den 3. november. Vi ses. Hej!